YouTube. Mig og Thomas, vi vil vise med vores server. For Survivorland. Det er en bane, Thomas han har downloadet. Det er sådan en slags Survival Island. Og det er og han er ret irriterende. Det er sådan en flyvende ø. Og jeg glemte at starte den her video, før vi havde lavet den her bane. Så det var lidt nederen. Men det er den her Thomas, han er så genial og har fundet på at lave en cobblestone generator. Og jeg fik endda intet hjælp. Og han fik intet hjælp, siger han. Må jeg godt kaste en sapling ind i lavaen? Nej, er du dum? For helvede, så gør du det alligevel. Thomas, vi skal spare på dem. Vi kan ikke overleve bare længere. Diamanter. Hvad? Diamanter. Nej. Det er snyd, Thomas. Du har irriteret mig. Undskyld, jeg kom til at smadre noget. Du har irriteret mig. Du overlevede, Thomas. Pas på. Nu virker den ikke længere, den der generator. Giv mig lige den der lorteskov. Eller ikke en skål eller en spand. Jeg har fået den til at virke. Kig bagved dig, nerd. Nerd. Jeg tror, det er dig, der er nerd. Thomas, kan du ikke lave det der fail der? Fordi det ryger hele tiden ned i lavaen, så brænder det. Godt var det ikke. Der er ild i dit hus, Thomas. Du orker bare ikke at gå hen til det, eller hvad? Hvor lang tid skal jeg stå og gøre det her, indtil den ikke kan bruges mere? Så er jeg sgu færdig nu. Eller næsten nu. Min sidste bøn. Så er jeg sgu færdig. Nu er den smadret. Okay. Men ved du, du skal jo gøre det lidt interessant. Hvad skal jeg? Gør det lidt interessant. Dem der ser det. Så du skal ikke bare stå og hakke cobblestone. Gør du noget for det? Der er gået ild i træet. Ja, sluk det. Det er helt sikkert. Hvad er det? Du kan slukke. Ilden er slukket. Ah. Du er dum, Thomas, mand. Hallo, vi laver et træhus nu. Har du noget netherrack? Ja. Har du? Ja. Har du? Ja. Okay. Nej. Du kan snyde til det, så kan du se det. Hallo, Thomas, det er ikke den sidste sapling, vi har. Jeg har en. Det kunne det ikke. Nej, det kunne det ikke, Thomas. Du kan død. Thomas, så ligger der også melon i, hvor urealistisk. Det ved jeg ikke. Jeg havde bare lyst til at sige det. Jeg begynder lige at bygge hus. Hvad? Gå nu væk. Kan jeg lige få det der træ der, du har? Vi har ikke mere sten. Okay, så skal vi bygge en til. Nej, vi skal bruge noget. Vi skal bruge noget sten. Okay, så skal jeg lave en hakke, eller hvad? Igen. Ja, igen. Den her gang skal jeg altså ikke meget af mig. Det gider altså ikke om mig. Det skal jeg nok gøre. Selvom seerne synes, det er nederen. Nej, det er mig, der miner. Nå. Så gør du det. Så miner du. Reimerbo. Regnerbo. Bo, han regner med, at du regner. Jump for the fortune. Thomas, kan du... Thomas? Hvad? Jeg kan godt lide at hoppe. Nå. Vidste du det? Nej.
Det ved jeg heller ikke. Jeg kan gøre, i gamle dage hoppede jeg ud fra klipperne. Ligesom jeg ved at gøre nu. Ouch! For helvede! Please! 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 Free release. Thomas, hvad fanden laver jeg herhen? Din stinkus. Din stinkarius. Du ved godt, ikke? Hvis vi bliver ved med at bygge hele tiden, og bliver ved med at få saplings, så kan vi bygge hele verden fuld med cobblestone. Skal vi bare spille den her hele dag? Hvad? Der er bedrock-væg helt ud. Er der det? Det stod der. Det downloadede. Nederen. Jeg tager bare cobblestone. Hey. Au! Jeg fik en sten i hovedet. Jeg er altså også kedelig for tiden. Byg lidt. Ud af cobblestone. Hvad? Okay. Træet vokset uden en bunghjul. Skal jeg fælde det? Det vil seerne se. Nå. Vil I se jer? Yay! Det var da godt. Du må ikke være hæs. Det er din skyld. Nej, vi mistede noget jord. Kun et stykke. På grund af mig. Det er min skyld. Vi har kun 43 stykker jord. What the? Har vi så meget? Jeg smider lige 20 af dem ud. Nå. Vi havde. Fuck. Pas på. Pas på. Det der jord med græs på, det sætter jeg lige, så der ikke er græs på. Oh. Nej. Hvorfor? Fordi, Hvad skal vi bruge det til? når man vi sætter lige videoen på pause og udvider øen. Vi byggede lige sådan en high speed. High speed. Vi har fået bygget en farm. Vi har ikke fået plantet rigtig noget. Thomas? Ja. Vi skal lige have bygget. Jeg kan lige bruge den der wood, du har sat den. Og han vil også linke min YouTube-kanal i description. Hvad? Du vil linke min YouTube-kanal i description. Ja. Det lavede vi jo en aftale om. Oh fuck. Jeg kommer til at skrive fail. Det er epic fail. Thomas, har du de der seeds der? Har du seeds? Lad med at plante mushrooms. Skal jeg også plante dem? Jeg har fået lavet en dobbeltgenerator. Virker den? Ja. Det virker fuldt ud. Heldigt. Ikke for andre. For det er ikke deres. Og Thomas, det er vores eneste seeds, den her vi har. Bortset fra, at vi på en måde har nogle andre seeds til mushrooms. Nej. Hvad er så hvis nu, at du begynder at slå en skid? Nej, det skal der være hvide. Nej, for vi har ikke noget ved. Men altså, hvis svampe det skal vokse, så skal det bare være et sted, hvor der ikke er noget belysning sådan. Så kan du lave huset. Okay. Ud af 3? Ud af 3. Okay, hvorhenne? Du skal bare ligesom gå over cobblestone-generatoren sådan. Hvorfor? Gå over farmen. Er det sejt? Træet vokset! Jeg
smadrer det lige. Det tager jeg lige. Det er mig, der skal bruge ressourcerne til det. Hvorfor skal det gå ind over farmen? Men det skal godt gå ind over Cobblestone. Ej. Det her, det skal... Jeg ved det. Vi skal lave det her om til en multiplayer. Eller... Det er det jo allerede. Ja, det ved jeg godt, men altså... Sådan, hvor alle de bare kan joine. Ja, det er derfor vi sætter IP'en. Vi sætter også hans Hamachi-ID. Den er måske lidt mærkelig, men altså... Det er en kage, han elsker. Iskage. Det kommer lige fra hjertet. Yeah. Iskage. Sapling. Lorte pressure sapling. Pressure sapling. Jeg greb en sapling. Jeg vil bare toppe ud over kanten igen. Yay! Jeg har 13 wood på mig. Og det er ikke wooden planks. 52 wooden planks. Det er bare Federen. Nej, hvad fanden snakker du om? Det er bare federen. Thomas, jeg kan godt lide vores nye pool. Eller vores nye minersted. Og hvis vi er ved at falde ned, så kan vi hurtigt nå at sætte det igen. For der er uendelig ned. Fuck, jeg er ved at dø, Thomas. Jeg skal skide. Toilettet? Nej. Fordi det kan jeg jo ikke. Vi kan bare ikke trække ud. Ja, vi kan. Fordi du har været derude og trække ud. Jeg har hørt det selv, Thomas. Var det din mor, der træk ud? Ja, hun. Det er lige meget. Okay, det snakker vi ikke mere om. Seerne kan ikke lide, at vi snakker om lort og toilet og træk ud. Så bare gå ud og skide. Nej, jeg skal ikke skide, du. Jeg har gjort det, så fandt jeg ud af, at man ikke kan trække ud. For helvede, Thomas. Hvor skal jeg bygge det lortehus? Okay, jeg bygger. Jeg kan lige ud og gøre sådan, så det ikke lugter. Thomas er lidt dum nogle gange. Han finder bare på dit mærkeligste ting. Så er det, så kan du godt gå på toilettet. Jeg skal nok underholde. Nej, jeg skal ikke på toilettet. Skulle du ikke? Hvad Nej. er det, han gjort? er du Jakob? Nej. Hey, hvad er det, du er i gang med at lave? Stige. Nå, til hvad? Til at den kan gå ind over. Gå ind over hvad? For helvede! Cobblestone-generatoren, som du selv sagde. Når huset går over. Det er det, jeg mente. Ja. Ja, huset skal gå over Cobblestone-generatoren. Ja. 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 Bro, det er blevet skarpt. Men det her, det var så første afsnit af Survival. Er det ikke rigtigt, Oscar? Jo. Fordi ellers så vil den have alt for lang tid. Nå. Men så går det bare... Altså... Nå, det var så... Vi ses snart igen, så jo. Super nerd. Ej. Yes. Bye bye.